Bike for Clubs, vi vil rigtig gerne hjælpe med at skaffe økonomi til danske idrætsforeninger og idrætsklubber. Det gør vi med en team sponsorcykelløb. Op til 500 sponsorer, masser af gang i den, show og underholdning. Så kører champagnegaloppen, og I skal med! Det, der gør Bike for Clubs specielt, det er, at vi kan levere hele pakken. Vi kan levere softwaren, som er nødvendig for at visualisere, hvordan går selve løbet. Så kan du koncentrere dig om at være en god vært for alle de sponsorer, som er til stede. Det er win-win for alle klubber. Det er en fornøjelse at arbejde sammen med Bike for Clubs. De kommer med et mega fedt setup med skærm, hvor man kan følge med, hvem der er ved at vinde. Bike for Clubs har et fantastisk setup og har fuldstændig styr på tingene. Tak for et mega fedt arrangement til Bike for Clubs. Vi ses med Bike for Clubs til jeres næste sponsorcykelløb.